Jamen, vi har om krigens forløb i Første Verdenskrig, og i den her gruppe er Jennifer, Helena, Freja, Mathilde og Therese. Og vores problemformulering lyder: redegør for krigens forløb fra Tysklands angreb på Frankrig og frem. Analyser, hvorfor ressourcer fik en så stor betydning i udkæmpelsen af Første Verdenskrig, og vurderer, hvilke konsekvenser søkrigen havde for henholdsvis Tyskland og Amerika ved brug af primærkilden i form af artikel i New York Times, samt diskutere, hvilke konsekvenser der var for Tyskland ved at starte ubådskrigen. Så vores redegørelse for krigens forløb og fra Tysklands angreb på Frankrig og frem. Jamen, krigen blev indledt i vest med tyskerne. De angreb Frankrig ved at gå ind igennem Belgien, hvilket var i overensstemmelse med deres Schlieffen-planen, som de havde lavet, og som de fulgte, uden egentlig at stille spørgsmålstegn ved, om det måske var smart. Og det lykkedes dem heller ikke helt som planlagt. De ville erobre Paris, men ved floden Marne, der blev den tyske hær standset af franskmændene, og derefter så blev krigen på Vestfronten til en stillingskrig. Fronten den kom til at gå gennem Frankrig op fra Kanalkysten ved den schweiziske grænse, og den flyttede sig kun meget beskedent i de 4 år, som krigen den kom til at vare. Og på Østfronten der begyndte krigen så med, at russerne de gik ind i Tyskland, og russernes angreb det kom så hurtigere end tyskerne de havde forventet. Fordi tyskerne ifølge Schlieffen-planen havde jo forventet, at de kunne først lige hurtigt besejre Frankrig, og så kunne de gå over og så bagefter kæmpe mod Rusland. Men tyskerne de blev så nødt til at overføre nogle tropper fra Vestfronten og over til Østfronten, og den her svækkelse det gjorde, at det var medvirkende til, at Schlieffen-planen den altså endte med at slå fejl. Den tyske hær, de var russerne rimelig overlegen alligevel, selvom at de var svækket i form af, at de havde stillinger på begge sider. Men de tilføjede så Ruslands styrker nogle kolossale tab. Og Tysklands allierede Østrig-Ungarn, de var så ikke nær så effektive som Tyskland, men dem, der var russerne sådan fuldt jævnbyrdige. Krigen den udviklede sig til at blive en udmattelseskrig, og USA de trådte ind i krigen i 1917 på Ententens side, og det gjorde, at Ententen de blev ret overlegen med hensyn til både industrielle ressourcer og mandskab. Og det var jo ellers for at hjælpe Rusland, men Rusland nåede alligevel at bryde sammen før USA's indtræden i krigen, og ligesom kunne nå at gøre en forskel for dem. Rusland nåede altså alligevel at bryde sammen, men de fortsatte dog krigen nogle måneder, og i november 1917 der tog Kommunistpartiet i Rusland magten under ledelse af Lenin, og det nye styre de sluttede sig fred med Tyskland og accepterede nogle ret store landafståelser til tyskerne. Fredsslutningen på Østfronten den gjorde det så muligt for tyskerne at holde ud helt frem til november 1918, og Tysklands ressourcer de var på det tidspunkt her også helt opbrugt. Så de gav op og bad om våbenhvile, men de allierede de stillede som betingelse, at den tyske kejser skulle gå af. Så først så gik den østrig-ungarske kejser af, og derefter den tyske Wilhelm II. Og en ny regering underskrev så den her våbenstilstandsaftale på fjendens betingelser i forhold til Tyskland. Det er noget af det, der kom til at være rimelig kendetegn under krigen. Det var også, at patriotismen, altså kærligheden til fædrelandet, den sejrede rundt omkring i Europa. Inden krigen, der var det meget sådan, at mange socialdemokratiske partier på tværs af Europa, de havde politisk set været virkelig meget imod de militære oprustninger, der havde sket før krigen. Og arbejderklassens befolkning, altså alle de sådan, europæiske arbejderpartier, de har ligesom også lovet hinanden på tværs af Europa, at de ville stå sammen for at kunne forhindre, at de her arbejdere rundt omkring i Europa, de skulle blive sendt ud på slagmarkerne for at slå hinanden ihjel. Men på trods af, at man ligesom havde den her indstilling inden krigen, så var det som om, at den her patriotisme, altså den her kærlighed til fædrelandet, den ligesom sejrede under krigen. Politikerne de begyndte lige pludselig at støtte flere bevillinger til militæret og til krigen, og arbejdernes ligesom internationale sammenhold, det blev simpelthen overdøvet, den her patriotisme, og det gjorde, at der var rigtig mange unge mænd, der meldte sig frivilligt til krigstjeneste lige pludselig. Men det skal så siges, at den almindelige forventning, det var også, at krigen den ville være overstået på et par måneder. Men det kom jo så til at gå helt anderledes. Og Første Verdenskrig, det blev den her udmattelseskrig mellem nogle ret velorganiserede, industrialiserede samfund, og kom til at vare i meget længere tid, end man først havde antaget. Og så for lige til sidst jeg nævne, at krigen på Vestfronten, det var meget den her skyttegravskrig.
Og det var jo sådan, at hærene de gravede sig ned i de her komplicerede skyttegravslinjer med nogle pigtrådsspærringer foran, og mellem linjerne, der var der ligesom det her ingenmandsland. Og nogle steder, der var der kun et par 100 meter mellem de her linjer, og så stod alt artilleriet ligesom bag linjerne. Og alle de her 4 år, der havde alle lande ligesom en drøm om at kunne gennembryde fjendens linjer på tværs af de her skyttegrave. Men det kom aldrig rigtigt til at ske. Så er vi så nået til analysen. Krigen udviklede sig til en udmattelseskrig, da dem med flest ressourcer havde en bedre mulighed og var markant hurtigere til at agere og bekæmpe de andre stormagter, når der blev erklæret krig. Det krævede nemlig industrielle, tekniske og økonomiske ressourcer og mandfolk i form af militære styrker og civile for at udkæmpe en krig. Derfor havde en stormagt ressourcer en stor betydning. Tyskland var på daværende tidspunkt det største industriland, da det var et veletableret land med mange økonomiske ressourcer. Dog følte de sig snydt, da de ikke blev set som en stormagt med en så stor magt, som de burde. Også fordi de var sådan sent på den i kapløbet om kolonier i Afrika. Der havde de kun et begrænset sådan omfang af kolonimagter i Afrika i forhold til de andre stormagter, såsom Storbritannien og Frankrig. Et eksempel på, at ressourcer var det, der havde en største betydning under krigen, og sådan spændingerne mellem landene er, at da Serbien skulle bekæmpe Østrig-Ungarn, havde de ikke ressourcer nok til at gøre det alene, og de var derfor tvunget til at alliere sig med Rusland på baggrund af ressourcemangel. Og så har vi, at i søkrigen der blokerede de britiske flåder Tysklands havne, så de afskar dem for ligesom at få tilsendt nye ressourcer. Og i forhold til søkrigen blokerede den britiske flåde Tysklands havne, så de afskar dem helt fra sådan at få tilsendt nye ressourcer. Så det blev sådan et spørgsmål om, hvem der længst kunne blive ved med at sende nye mængder af unge mænd ind i kampen om at fastholde blokaden fra hinanden. Og man ønskede, at fjenden selvfølgelig skulle ende ud i en dyb forsyningskrise og gøre kæmpe tab af mandskabsressourcer og derved forbløde helt til de overgav sig. Udover at tyskerne de afskar britterne for deres ressourcer, så sænkede de også britternes skibe i håb om at skabe en forsyningskrise for Storbritannien. Og det lykkedes tyskerne at sænke de engelske skibe via nogle nyudviklede undervandsbåde. Og i 1917 der blev ubådskrigen udvidet, hvilket betød, at Tyskland de sænkede altså alle skibe, de mødte på deres vej fra Storbritannien. Og tyskernes ønske om ligesom at tage et kvælertag eller have et overtag på Storbritannien ved at sænke 2-3 af deres skibe dagligt, den lykkedes ligesom i en periode. På det tidspunkt her så gik USA så ind i krigen og allierede sig med Storbritannien, og den her alliance den organiserede skibene, så de sejlede med ledsagende krigsskibe, og så blev de bedre til at bekæmpe ubådene. Det resulterede i, at billedet blev vendt, og halvdelen af de tyske ubåde lige pludselig blev sænket, og ubådskrigen havde altså fejlet fra Tysklands side. Så alle de her udtømningsstrategier, som mange af landene de havde, de blev skabt, fordi man ligesom nåede et punkt, hvor man indså, at det aldrig ville blive realitet, for eksempel i skyttegraven, at nå over på fjendens skyttegraver for at mindske de ligesom reelle kampe. Og de færre ressourcer hos fjenden, de gav mindre blodige kampe. Både Storbritannien og Tysklands befolkning, de var meget underernæret og præget af sygdom og samt ressourcemangel. Så man prøvede ligesom på at at dræbe fjenden ved at dræne ressourcerne, inden at de reelle blodige angreb måske blev en realitet. Ja, og så er vi nået til vurderingen, og der skal vi vurdere, hvilke konsekvenser søkrigen havde for henholdsvis Tyskland og Amerika ved brug af primærkilden i form af en artikel af New York Times, samt diskutere, hvilke konsekvenser der var for Tyskland ved at starte ubådskrigen. Storbritanniens blokade af Tysklands råvarer, fødevarer og foderstoffer årsagede sult, underernæring og sygdomsepidemier, som det ramte jo så den tyske civilbefolkning. Hver person kunne kun få 2 kilo brød om ugen samt 50 gram fedt, og det var sådan gennemsnit, at en voksen person fik sådan omkring 1000 kalorier, hvor det normale var sådan 2000 til 2500 kalorier om dagen. Amerika blev inddraget i krigen i forbindelse med, at Tyskland sænkede det amerikanske skib Lusitania, hvor omkring 1200 civile de døde. Og det resulterede så i, at Amerika indgik et samarbejde med England, og de finansierede flere af England og Frankrigs ressourcer, trods deres neutralitet i begyndelsen af krigen. Og så skulle vi så også vurdere konsekvenserne fra starten af ubådskrigen, og Tysklands ligesom fejlende forsøg på at afskære britterne fra omverdenen. Og det var, som vi lige har nævnt, at selvfølgelig Tyskland fik skabt en større fjendekreds under ubådskrigen. Amerika og Storbritannien organiserede beskyttelse af skibe, samt så sænkede de halvdelen, mere præcist 178 af Tysklands ubåde. Og så var der et militært tab på omkring 8 millioner mand, og et civilt tab på ca. 14 millioner mennesker.
Amerika og Storbritannien fik ligesom sammen kåret Tyskland som sådan taberne af ubådskrigen. Og det her, det var ligesom lidt i det her med, at der skete så mange civile tab, det var lidt i stærk kontrast til den her patriotisme, som havde hersket meget under krigen, at man lige pludselig havde haft den her fædrekærlighed og ville gå ud og kæmpe for ens land. Det gav ligesom bagslag og gjorde, at der kom så mange konsekvenser for det på civilbefolkningen og alt det her sult og sygdom. Så det fik ligesom folk til at indse det her. Det var lidt en stærk kontrast til den her blinde patriotisme, som man lidt havde haft undervejs i krigen.